Vi er ligesom for at blive inspireret og høre nogle gode oplæg og høre, hvad der rører sig i det aarhusianske iværksættermiljø. Jeg synes, det betyder rigtig meget, fordi jeg synes, Aarhus Universitet som organisation er rigtig dygtig til at tage hånd om iværksættere. Især lige for tiden, der bliver det bedre og bedre. Men vi er også lidt en lille gruppe af Aarhus Universitets iværksættere, og det er rigtig godt at komme ud og se alle dem, der er rundt omkring os. At vi ligesom, jeg tror nogle gange, at vi godt kan glemme lidt, at der er et kæmpe miljø af alle mulige andre typer, som vi kan svare med og spejle os i, og ligesom ja, blive inspireret til, hvordan vi kan komme videre. Jeg oplever bare det her med at få samlet iværksættere og få sat det på dagsordenen på en anden måde, end man er vant til i hverdagen, hvor man almindeligvis sidder på et kontor og drifter rigtig meget. Så her der får man den her dag ud af kalenderen, hvor iværksætteri bare kommer på emnet. Så der er mange gode talks, hvor man bliver inspireret. Der er gode muligheder for at møde andre mennesker, som også kan inspirere en, hjælpe ind i en retning. Personligt har Aarhus Universitet haft rigtig stor del i, at jeg selv er iværksætter i dag. Så det faktum, at Aarhus Universitet støtter op om iværksætteri, det er en vigtig retning for mig. Og jeg ser flere og flere gamle studerende også, og aktuelle studerende fra Aarhus Universitet, som begynder at få mod på iværksætteri, netop fordi, at de bliver introduceret for nogle af de her koncepter, som ligesom, eller værktøjer, kan man sige, der hjælper dem i gang som iværksætter. Jeg glæder mig til at fortælle om, at nu har vi faktisk fået planerne for vores nye iværksætterhub over på Kommunehospital. Det er vi simpelthen fået konkretiseret meget mere, og det kommer til at hedde The Kitchen. Det skal være den hotspot, vi har for iværksætteraktiviteter på hele Aarhus Universitet. Det er der, at de unge mennesker, vores studerende, de skal komme og være med til at lave opstartsvirksomheder. Det er også der, hvor voksne iværksættere, og med så må sige, vores lektorer og professorer, de skal komme og blive inspireret og få råd og vejledning. Så der skal være en væld aktiviteter derovre. Vi skal også have virksomheder, som kommer og interagerer med de unge mennesker. Det er på tværs af hele universitetet, og det skal også være et sted, der er åbent over for de andre iværksættermiljøer i byen. Fordi det er den eneste måde, vi sikrer på, at der virkelig kommer grokraft og livskraft til hele projektet. Lige væbner os lidt med tålmodighed, men omkring årsskiftet, der håber jeg, at vi kan flytte ind derovre.